Det her, det er Emil. Er det klar? Jamen, vi er på en CSV-camp. Børneby. Børneby. Hvor vi møder nye mennesker fra mange forskellige lande. Og du lærer deres kultur at kende, og de ting, de laver i deres land, det kan være alt muligt forskellige. Ja. Jeg har fået venner fra Korea, USA, Peru, Holland, Norge. Der er faktisk nogen, der er blevet kærester her på lejren. Ja. Mange sjove lege. På turmad, der var man delt op i to hold, og så havde jeg alle en vandballon. Og så... Ja. Vi skal til Gala Night, hvor vi får pænt tøj på, kopper pænt og spise pænt. Og så bagefter, så der er der noget casino. Jeg har lært at sige på kinesisk, hvordan jeg siger godnat. Varnam. Godnat, madame. Godnat.